Og velkommen til Fysioterapien.dk. Her er et lille videoklip af vores nyindrettede, lidt over 100 kvadratmeter store træningscenter. Vi har styrketræningsudstyr og kredsløbsudstyr. 2 løbebånd, 2 cross-trainer, romaskine, cykler og alt det, der skal være i styrketræningsudstyr. Vi kører holdtræning, og vi træner patienter individuelt herinde. Og man kan tilmelde sig selvtræning, så man kan komme og træne selv. Og det kan man alle hverdage mellem 8 og 20 og lørdag fra 10 til 14. Fredag dog skal det siges fra 8 til 17. Din fysioterapeut laver et individuelt tilpasset træningsprogram til dig. Så ring til Eva på nummeret nederst på siden, og vi booker en instruktion om programlægning af en fysioterapeut eller en fysioterapeut studerende. Og så er det ellers bare om at gå i gang med træningen. Vel mødt.